Yes. Et økosystem er et afgrænset område i naturen. Det består af levende organismer og dets omgivelser. Herudover består det af abiotiske og biotiske faktorer. De abiotiske faktorer er forskel i f.eks. lys, temperatur, fugtighed osv. De biotiske faktorer er dem, der omhandler dyr og planter, altså de levende. Det kan være f.eks. hvordan de forskellige dyrearter påvirker hinanden og konkurrencen mellem planter om lys, næringsstoffer og vand. Et træ er ikke bare tilfældigt opbygget. Alle ting på træet har deres formål. For eksempel er bladene det sted på træet, hvor der bliver lavet energi til resten af planten. Der sidder nogle spalteåbninger på undersiden, hvorfra træet optager CO2 fra luften. De sidder på undersiden, fordi der ellers vil være for stor fordampning af H2O. Mange planter smider bladene om efteråret, hvor der ikke er nok sol til, at det kan svare sig at lave fotosyntese. Inde i bladet sidder grønkornene, hvor selve fotosyntesen sker, og der bliver dannet glukose. Stammen. I stammen er der fødekar, der transporterer vand og næringsstoffer fra rødderne højere op i træet. Lige under bakken ligger de sikar, der fører sukkeret, der er dannet i bladene ved fotosyntesen, ned til roden. Det er heller ikke tilfældigt, at der er bark på træet. Det beskytter træet mod vind, vejr og fordampning. I rødderne optages næringsstofferne som nitrat og fosfat og vand. Vandet bruges til blandt andet fotosyntese. En fødekæde er en kæde af dyr og planter, hvor man kan se, hvem der bliver spist af hvem. Fødekæder starter ofte med planter, der bliver ædt af planteædere, som bliver ædt af kødædere. Et fødenet er en fødekæde, hvor man kan se kompleksiteten. Det er nemlig ofte et helt netværk af fødekæder i naturen, og ikke bare én enkelt en. For at en fotosyntese kan finde sted, er vand, lys og kuldioxid nødvendigt. Produktet af en fotosyntese er glukose og ilt. Fotosyntesen foregår i grønkornene på planter. Nogle planter har flere eller færre grønkorn, alt afhængig af om planten vokser i meget sollys og er en lysplante, eller vokser i mindre sollys og dermed er en skyggeplante. På modellen kan man se, hvordan kuldioxid og vand optages i grønkornene, og hvordan grønkornene omdanner disse til glukose og ilt. Ligesom hos mennesker sker der også en respiration hos planter. Respirationen forekommer i mitokondrierne, der ligesom grønkornene ligger i plantens celler. På modellen kan man se, hvordan glukosen spaltes til kuldioxid og vand, mens et iltforbrug forekommer. I respirationsprocessen overføres energien til glukosen i ATP. Denne ATP kan udnyttes, når planten f.eks. optager næringsstoffer gennem roden. På den sidste model ses, hvordan planten kan lægge glukose på lager som stivelse i tilfælde af mangel på uorganiske næringsstoffer. På den øverste model ses næringsstoffernes omsætning i jorden. Her ses blandt andet, hvordan primærproducenterne, også kaldet planter, og konsumenterne, der tilsammen dækker over planteædere, nedbrydere og rovdyr, spiller ind på hinanden i denne cyklus. I den nederste model ses et dyrs, i dette tilfælde en regnorms, omsætning af energi i føden. Hvordan den indtager føden, optager føden, respirerer og vokser og til sidst udskiller afføring. De døde blade og plantedele bliver en del af jordens indhold af dødt organisk stof, som det vi kalder humus. Her findeler regnormene det, hvor de optager bladcellernes indhold. Efter findeling har jordbakterierne lettere ved at nedbryde det døde plantemateriale. En stor del af regnormens næring består af disse bakterier, altså lever den af levende organismer. Da mange rovdyr spiser nedbryderne, kalder vi det nedbryderfødekæden. Okay, den her præsentation er lavet af Mie og Ida og Stine, og Ida det er altså OK.